Her i luksusfælden har vi fået lov til at få Trine med. Hej, jeg er Trine, og jeg bor lige til først. Og jeg er slut 30'erne. Og jeg bor sammen med min dad i Aarhus. Og min mand, han forladt mig, så lige nu er vi lidt broke, og jeg er arbejdsløs. Lige her for tiden har jeg været med nogle jobstabber de sidste 12 år. Og jeg har 5 børn. Ja. Jeg er hos deres forældre, fordi jeg skal være med i TV. Jeg glæder mig rigtig meget til, nu skal jeg lige ud og ryge. Hvorfor du egentlig valgt dig til luksusfælden? Det ved jeg rent faktisk ikke. Altså, vi har ikke nogen problemer med økonomi derhjemme, men nu kan jeg også sådan se, at jeg går meget op i mig selv lige nu. Og min hund og sådan noget. Og det har vi også råd til, og min hund den bliver klippet hver anden dag, så det har vi jo også råd til selv. Så vi har ikke problemer derhjemme. Men lad os lige tage et kig. 12.000 på smøger hver uge. Det vil jeg gerne vide, hvorfor. Altså, så meget ryger jeg heller ikke. Altså, jeg er sådan faldet lidt ned her på sådan sidste år, cirka. Så jeg ved det rent faktisk ikke helt. Jeg tror, I har forkerte oplysninger. Transport 0 kroner. Men så kommer vi til mad 37 kroner. Hvad får jeg at spise der? Alle mine eksmænd, de er så søde og inviterer på middag og sådan noget. For det jo nok koster næring, så det er jo ikke noget problem. Men jeg kan lige ud og tanke for mig, så kan vi snakke videre om det bagefter. Men så ser jeg lige, at der er 6.000 kroner på hunden hver uge. Hvad er din forklaring på det? Hunden, den er jo vigtig. Altså, den er hos frisøren sådan hver dag, fordi jeg vil ikke have, at den sådan bliver for kort eller sådan for lang. Altså, sådan forstår I mig godt. Jamen, altså, hunden, den er jo meget vigtig. Den bliver klippet hos frisøren. Nej, den bliver studset hos frisøren sådan hver dag, fordi jeg vil ikke have den for lang eller sådan for kort i pelsen. Og sådan meget vigtig hos mine børnebørn. Okay, og så er den jo også vigtig, sådan, så jeg kan opretholde min livsstil og sådan noget. Så det kan jeg altså ikke skære ned på. Bliver jeg lidt bekymret for, der står minus 2.000 over i børneboksen. Har du en forklaring på det? Jamen, jeg tænker jo, når min hund den har brug for at se godt ud, så låner jeg jo lidt for børnene, fordi at de har jo ikke rigtig brug for noget, så. Vent lige, jeg skal lige ud en tur og have noget luft. Vi ser, hvor mange penge du skylder i alt. 62 millioner. Kan jeg skære ned på? Altså, det tror jeg ikke på. Men altså, som man siger, den sidste skjorte har ingen lommer, så vi ses.